Goddag aberkatter. I dag skal vi lave en video, hvor vi smager på mad fra raketter. Vi har ikke nogen steder at stege, så vi er nødt til at stege med sådan her. Det var godt. Så er der fandme hamburger! Nu skal vi smage på hamburgerbrød. Det smager godt. Hamburgerbrød. Jeg giver den solid 9 ud af 10. Den havde været lidt bedre, hvis det var, der var en anden raket på. Så kom din konibar! Så kom din konibar! Gutter? Jeg ved ikke, hvad jeg vil smage på den der cornybar, hvis jeg er. Det er cornybar. Skal jeg tage den første bid? Det lugter Det er fandme en god cornybar. Jeg har lige fundet de gyldne frikadeller, som vi har lige hjemme i står. De siger, at det smager Shreks nakkeost. Lad os se, hvis det er sandt. Frikadeller. Først skal vi lige koge dem. Hvordan vil vi nu gøre det? Det vil vi gøre med den her satan, vi har herovre. Den her kæmpe motherfucker. Stardust 2. Lad os bare komme videre til det, så stopper du. Så er der kraft det med frikadeller, folkens. Så er det frikadelle til mig. Så vi kan se her, så frikadellen der. Frikadelle! Så det er lige resultaten af frikadellen. Jeg spiser frikadellen lige om lidt.